tangensvinklen A. Og for at starte et sted, så vil jeg gå herover, nemlig når det kommer til ensvinklede trekanter. Jeg vil lige hurtigt sige, at de her formler bruger man altså til at finde sider og vinkler i retvinklede trekanter. Godt. Så går vi over til standardtrekanter og til skalerfaktoren. Skalerfaktoren kan du sige ligesom er, hvor stor forskel der er på de to ensvinklede trekanter, når det kommer til en størrelsesforhold. Og man finder på skalerfaktoren ved at sige A divideret med A-mærke, B divideret med B-mærke, og hvilket er det samme som C divideret med C-mærke. Det er altså sådan, man finder den. Ja, og for at lige sige det, så hedder den her trekant altså A-mærke, B-mærke, C-mærke, og den hedder A, B, C. Godt. Vi finder skalerfaktoren, den kendte værdi, vi har for at finde skalerfaktoren, det er altså C-mærke lige med 1. Og det er det, fordi at vi ved, at det her er en standardtrekant med hypotenusen på 1. Så vi siger altså C divideret med C1. Vi kender ikke C, så den skriver vi bare her. Og C-mærke, den hedder altså 1, så derfor skriver vi 1 her. Og det bliver C, og derfor ved vi altså, at skalerfaktoren i det her tilfælde er C. Så går vi over til sinus. Og vi ved altså, men hvis vi siger, lad os lige komme med et eksempel. Vi skal finde vinklen A. Og det gør vi ved at sige C gange A-mærke. Vi skal finde siden A, og det gør vi ved at sige C gange A-mærke. Så er det, vi så bare omskriver dette til C gange sinus til A, da vi altså ved, at det er det samme, fordi det ved vi hernede, at sådan er det bare. Og det kan vi så omskrive til sinus til A er lige med A divideret med C, og det kan vi, fordi vi således bare dividerer med C på begge sider, og dermed går C ligesom ud. Så har vi altså bevist det. Nu går vi videre til cosinus. Og her tager vi altså en anden side i spil, og den side, vi tager i spil, det er således B. Den hedder, at man kan finde B ved at sige C. C, som vi altså skal huske skalerfaktoren, gange B-mærke. Og her laver vi igen en omskrivning til C gange cosinus til A. Og det gør vi altså så igen således, fordi vi ved, at det her, det er bare en sætning. Det er sådan der. Og her omskriver vi igen, hvor vi dividerer med C på begge sider, hvilket vi således får til. B er lige med, hvilket vi således får til cosinus af A er lige med B divideret med C. Så er vi således også bevist, at det passer, da vi kan se her, at det er totalt det, der står. Så det er super godt. Så når vi til tangens. Tangens er en lille smule anderledes, så den tager vi lige stille over. Vi ved ligesom for en fact, at tangens til en vinkel, det er sinus til en vinkel divideret med cosinus til en vinkel. Og lige nu tager vi så eksemplet, som vi har gjort med A. Så vi siger, tangens til A er lige med sinus til A divideret med cosinus til A. Og her kan vi altså så skrive tangens til A er lige med, altså vi ved jo, hvad sinus til A er, det er jo bare A divideret med C. Og vi ved jo også, at cosinus til A, det er jo bare B divideret med C. Og her er det så, at vi kan bruge en brøkregnregel. Og den brøkregnregel, den går ud på, at man kan dividere en brøk hver gang med den omvendte. Så derfor kommer det her altså til at hedde, tangens af A er lige med, tangens af A er lige med A divideret med C gange C divideret med B, hvilket giver A divideret med B, både når vi ganger den sammen, men også vi kan også bare se, at C går med hinanden. Hermed har vi altså bevist, at man kan finde tangens til A ved at sige A divideret med siden B, og A også siden. Hermed har vi altså bevist, at vi er 4, og vi kan sige, at de her formler er reelle.